Stjerneskud, de falder ned her på jorden. Jeg står herude i Agave-ørkenen, midt inde i Marokko. Og her er hotspottet for at finde meteoritter. Meteoritter, det var jo dem, der kom ud fra universet af, tasket igennem solsystemet. Nogle stammer her fra solsystemet, nogle sjældne kommer også uden for solsystemet. Nogle meteoritter, de stammer jo også fra månen eller fra Mars og andre planeter her i nærområdet. Og de lander jo her på jorden. Jordens magnetfelt sørger for, at de bliver trukket til kloden. Og når de kommer ned her, så er det lige fra Grønland og ned til Marokko og videre rundt om kloden. De daler over hele jorden. Der var jo et berømt fald her i Rusland for ikke så lang tid siden. Men her i ørkenen, der er de helt rette omstændigheder for at finde dem. Her er tørt. Tørt. Der er ikke noget, der ruster. For eksempel mange af meteoritterne indeholder jo også jern. Og iblandt de sten her nede, så kan man finde dem. Jeg har faktisk hørt rygter om, at nogle af de her beduiner, der går herude, de har spændt små magneter på de vogne, de trækker rundt. Og de håber jo så, at magneterne, de trækker meteoritterne på. Og så sidder de fast der. Det er jo lidt vildt at tænke på. Stjerneskud, hvor finder du dem? Ja, okay, ørkenen. Vi ses i en senere video.